På avlskæmmermarkedet der findes der grundlæggende fire typer. Det vil sige, at vi har vanemodellen, vi har delintegreret, vi har Alcove og vi har helintegreret. De fire forskellige modeller de har hver deres fordele. Her står vi så ved en typisk campervane, som er meget smal. Det er nok noget af det bedste ved den. Den er nem at komme rundt ved, komme forbi vejarbejde, komme ud på de smalle gader i byerne. Vanemodellerne kommer efterhånden i mange indretninger og størrelser, men grundlæggende så er de ikke meget mere end 2 meter og 10 bred, og fås fra 5 meter og 40 op til 6,5 meter. Ja, du kan både bruge den som personbil, du kan hente ungerne, du kan have børnene med på tur, du kan slå sengene op, tage den med i IKEA, hvis du skal hente nogle store ting, eller byggemarkedet. Altså, den er så alsidig, så den kan være vores eneste eller anden bil, og let og dejlig at komme rundt med, når man er ude på ferie. Vanemodellerne er typisk en mere kompakt vogn. Dog har man alt den plads, man egentlig har brug for. I den her vogn, vi står i, der har vi en god sædegruppe, hvor man altså sagtens skal sidde 4 personer. Man har også mulighed for at lave en opredning til et barn, hvis det er det, man ønsker. Når vi så bevæger os længere om i vognen, så har vi her et godt køkken, hvor der er masser af plads i forhold til vognens størrelse, og så en rigtig god dobbeltseng i bag. Derudover så har vi også et rigtig fint badeværelse herinde bag døren, som altså gør, at man kan bruge vognen meget fleksibelt. Der er vendbare forstole her, så de kan både bruges, når man kører, man kan vende dem om, og de er med i sidegruppen. Der er passagersæder, så man kan være 4 personer i alt. Der er selvfølgelig et lille godt køkken med fast køleskab, fryser, komfur, håndvask eller køkkenvask. Der er badeværelse med håndvask og bruser, en seng, en god seng, hvor man i den her model sover på tværs. Den her model med en seng på tværs bagi fås faktisk med 2 dobbeltsenge, så det bliver køjesengen bagi. Og så er der jo umiddelbart soveplads, 4 gode sovepladser. Grundet den mindre størrelse i vanemodellerne, så er de meget vel egnet til hverdagsbrug. Det vil også sige, at de er altså ikke større end en håndværkerbil, og derfor så kan man også komme rundt i en by med den. Derfor så er det altså nemmere at komme til oplevelser i en vanemodel. Vanemodellen er også et godt bud, hvis man ønsker at få en vogn, man nok kan bruge i det daglige. Altså det vil sige som nummer 1 eller nummer 2 bil. Og ved den her er mindre end både den helintegrerede, den delintegrerede og Alcove-modellen, så er den snil at parkere. Man kan parkere nærmest på en almindelig p-plads. Den er så fin. Altså, vi har selv boet i sådan en i lang tid. Vi har været på tur i den, og det har fungeret så godt for os. Alcove-modellen er typen, vi står foran her. Det vil altså sige, at man har den her udbygning, hvor der er soveplads til 2 personer. Den giver en lang række fordele, hvor man altså får en fast opredning, uden at skal bygge afskæmmeren om. Og hvis man er en ung familie for eksempel, så kan mor og far jo sagtens smutte op af stigen og op i dobbeltsengen. Men det kan godt være, at jeg synes, det vil være lidt træls at skulle op og sove ned af stigen, når jeg skulle op og tisse om natten. Så det er lidt, hvad er dit behov? Hvad er det, du gerne vil? For man får jo virkelig mange sovepladser på en forholdsvis kort autocamper, når man kan putte nogle af personerne derop og sove. Alcove-modellen er meget velegnet til børnefamilier, da man egentlig får rigtig god plads. Det vil sige, at her hvor jeg står, der har vi en fantastisk god sædegruppe. Der er plads til 4 mennesker i sædegruppen og 2 foran. Det vil altså sige, at den er velegnet til 6 personer. Fordelen ved den er, at her ud over førerhuset, der bruger man egentlig pladsen til en dobbeltseng, så man kan sove 2 voksne heroppe. Går vi længere bagud i vognen, så har vi et stort køkken. Herover på den her side, der har vi rigtig fin bordplads, og vi har masser af skabplads. På den anden side herovre, der er der rigtig god skabplads, og der er altså også et stort køleskab, så man har alt, hvad man skal bruge, når man er på langtur. Så har vi den her indretning køjer, og det vil jo altså sige, at her der har man en fantastisk god sengeopredning til 2 personer. Og vi har jo også nogen, der sætter pris på at kan flytte sig fra de førersæder og passagersæder, som de har siddet i hele dagen på tur, og så komme om og sidde i sofaen om aftenen. Og der har vi så den gode seng heroppe. Kæmpestor seng. Man sidder herinde i førerhuset og kører. De stole kan ikke drejes, fordi der er jo bænke her. Man kan sidde på sofaen, man kan sidde på her. Den her, den kan der endda være 7 personer med. Så i nutidens Danmark med vores dejlige store børnefamilier, så kan det altså lade sig gøre at komme på autocampertur. Da vores unger var små, der var det Alcove-bil, vi kørte i. Så havde hvert barn sin egen seng, plads til sit eget legetøj nede i fodenden. Og det er helt fantastisk velfungerende. Men vi skulle ikke redde op om aftenen. Der var en seng til os ovenpå i Alcoven, og fast sengplads til ungerne her i køjerne. Typisk køkken i en autocamper. Sådan en mellemstørrelse, vil jeg sige.
hvor der er god plads til at lave noget på komfuret, opvask. Der er selvfølgelig alt, hvad man har brug for af skabe og skuffer til service. Der er et lækkert stort køleskab. Det er velfungerende, at man kan lave alt det, man laver derhjemme. Her står vi foran det delintegrerede autocamper. Den delintegrerede er, hvor vi har et førerhus og så egentlig beboelsen, der er bygget på. Og det fornemmer man lidt her med udbygningen. De delintegrerede autocamper fås i mange størrelser. Vognen, vi står foran her, er 7,5 meter, men de fås faktisk også fra 6 meter. Så sidder vi i en delintegreret autocamper, hvor man har bygget en bodel, en autocamperdel på førerhuset, og det giver nogle helt andre muligheder. Det er en mere rummelig autocamper, hvor vi ser, der kan jo sidde 6 mennesker her uden problemer. Og der er faste senge nede bagi. Det er også forskelligt, hvordan de er indrettet. Der er så mange forskellige. Der er stort køkken, dejligt stort brusebad og jamen altså rummelig. Modellen, vi er gået ind i her, er som sagt en delintegreret autocamper. Her der får man altså en god integration af førerhuset, hvor man bruger forstolene i sædegruppen. Det vil sige, at man får udnyttelse af hele vognen. Sengevalget i en autocamper, det er meget, meget vigtigt. Der fås jo utrolig mange indretninger. Vognen, vi står i her, har som sagt de lave enkeltsenge. Det, vi ser meget på markedet, det er høje enkeltsenge. Man kan altså også få med tværgående dobbeltseng, hvis det er det, man ønsker, fransk seng eller queensbed. Og det er altså vigtigt at mærke efter, hvad der er den rigtige sengeindretning for ens behov. I den her model, der sidder vi i en enkeltsengsmodel, men som uden videre kan laves til en kæmpestor seng. Og der skal man jo tænke sig om, hvad det er, man gerne vil have. Altså om man gerne vil have enkeltsenge. Det er selvfølgelig nemmere at komme op af, hvis den ene skal op om natten, uden at man forstyrrer den anden. Men det gør også, at autocamperen bliver længere. Man skal acceptere en længere autocamper, hvis sengene skal vende den her vej. Hvis man kunne acceptere en autocamper, hvor sengene vender den her vej, så kan man jo korte en halv meter af bilen lige med det samme. Og stadigvæk have den samme store beboelse med køkken og opholdsrum. Der fås også autocamper med, det bliver kaldt queensbed ofte. Altså det er sådan en fritstående dobbeltseng, hvor man stadigvæk kan sove sammen i dobbeltsengen, men kan stå op af sengen til hver sin side. Nu sidder jeg lidt højt oppe, og det er fordi, nedenunder sengene er der i den her model tænkt på rigtig god garageplads. Jeg kalder det garage, fordi der er faktisk plads til, at man kan sætte cyklerne ind i bilen og have rigtig god bagage derude. Hvis sengene var længere nede, så ville det jo nærmere blive nogle stuerum. Hvor man i vanemodellen har en fin garage ved at kan slå sengen op, så har man altså i indretninger med de høje senge typisk et rigtig godt garagerum. Og det vil altså sige, at her der har man mulighed for at have cykler, stole og bruger, hvad man nu ellers har med. Det er klart, at ønsker man et stort garage, så er det vigtigt, at man vælger en indretning med en høj seng i bag. Ellers så er det simpelthen ikke muligt at få. Og så står vi så ved en helt integreret autocamper. Og de er ofte væsentligt dyrere end de delintegrerede og alkoverne. Det er en meget dyr autocamper at bygge. Man har ikke kunne bare lige benytte førerhuset her. Der er bygget autocamper rundt om hele bilen. Og det giver altså en lang række fordele. Dels så får man mere plads ude i førerhuset, men en meget vigtig ting er også, at den er bedre isoleret. Fordi her der har man altså mulighed for at isolere hele vejen ud. Nu sidder vi så inde i en helt integreret autocamper. Og det kan man jo godt fornemme her. Den snæver ikke ind, fordi der er et standard førerhus her. Der er bygget autocamper rundt, og det giver bare så god alborum. Der er god luft, god plads. I mange helt integrerede er der en sænkeseng her foran, så man skal lige klappe sæderne ned, og så har man en god stor seng heroppe til gæster eller børnene. Man kan også vælge at få den uden den sænkeseng, så vil man få skabe hele vejen rundt, så man får noget mere plads. Hvis man kun er to og aldrig har gæster med, så er det måske det, man vil vælge, mere skabsplads. Man kan også være to, der engang imellem har gæster med, måske børnebørnene. Så kan man vælge uden sænkeseng, have skabene, og så kan man række op her. En anden fordel ved den hele integrerede er også, at her der sidder dobbeltsengen helt ude front. Og det vil altså sige, har man børnebørn med eller vennepar, der går tidligere i seng, så kører man den ned, og så har man stadig sidegruppen og kan sidde i. Her i køkkenet, der har vi et stort dejligt vinkelkøkken, stor bageovn og et rigtig godt køleskab herover. Og det gør altså, at det er meget bekvemt, når man kører i autocamperen i længere tid. Køkken er velfungerende med i det her tilfælde, så man kan
lukke op, sætte noget over at koge her og have noget arbejdsplads. Mange har lavet rigtig gode finesser, altså hvor man kan skabe sig lidt mere plads, lidt frelægge plads, for eksempel her. Det kan også bruges som skærbræt. Nu bevæger os længere om i den her afskærmer. Herinde, der har vi et rigtig godt bruserum, og inde på den anden side, der har man faktisk et stort badeværelse. Og det vil sige, at her, der kan man lidt lukke af, så man får et meget, meget stort badeværelse, og også kan lukke af til fronten. Når vi kigger om bag her, så har vi i den her indretning høje enkeltsenge, som jo gør, at man ligger rigtig, rigtig komfortabel, men også, at man får en meget stor garage. Der findes jo et hav af afskærmere, men det er meget vigtigt at finde ud af fra starten af, om man skal bruge vognen helt årligt, eller om det kun er om sommeren. Der er nemlig rigtig stor forskel på, hvordan en afskærmer er isoleret. Ser man på den bedste vintervogn, så er det jo typisk en vogn med dobbeltbund og alle vandbåret centralvarme. Det giver en eminent komfort, når man kører hele året. Hvis man vil bruge den hele året, så gå efter noget, der er velisoleret og måske har en dobbeltbund. Og ellers regn med at bruge lidt mere gas, når du er afsted om vinteren. Alle autocampere har i dag har varmesystemer, der kan varme autocamperen op og varme vand til brusebad og køkken. Og du kan i teorien sagtens tage afsted i en hvilken som helst autocamper om vinteren også. Nogle er bare mere bekvemme, fordi de er bedre isoleret. For eksempel har en dobbeltbund eller mere effekt på varmen end andre. Så det er noget, man også lige skal tænke over. Når man skal ud og have en autocamper, så er det vigtigt at se på, hvilket udstyr man har behov for. De ting, vi ser, de fleste vælger, er markise, det er en cykelholder, det er tv, solcelle og noget multimedie med noget bakkamera i. En af de ting, man også skal være opmærksom på, er, at en ny autocamper typisk er oplyst med en basispris. Og det skyldes altså, at autocamper er et bestillingsprodukt. Så det vil sige, at der skræddersyr man udstyret, som man vil, og så får man den leveret efter nogle måneder. Der er selvfølgelig også nogle lagervogne, som står med den samlede pris, men grundlæggende er det en basispris, vognen er oplyst med. Når man så kommer ud og kigger autocamper, så kan man jo være heldig. Man finder noget, der lige passer ind i det, man gerne vil have, hvor der måske skal eftermonteres lidt udstyr, måske en markise, nogle solceller, bakkamera, gasalarm, hvad man nu vil have, og så kan man komme ud og køre om 14 dage. Men det kan jo også være, at man ønsker sig noget helt bestemt indtræk, en helt bestemt varmesystem, udstyr. Så skal man være i god tid. Så skal man være ude allerede i efteråret, typisk sensommeren, og have bestilt det, man gerne vil have leveret inden næste sommer. Og så kommer det hjem til dig lige nøjagtigt med de pakker, du har valgt til, de udstyrspakker, du har valgt til. Når man skal ud og se på afskæmmer, så kan man altså her gå i ro og mag og i varme og se på de forskellige modeller. Det vil sige, at der er et rigtig stort udvalg, og man kan sammenligne både nye og brugte. Jeg kan meget anbefale, at man tager sig god tid i den proces med at komme ud og se. Måske har man forestillet sig en model, at det er lige det skal være. Når man så kommer ud og ser nok og får god rådgivning, og kommer ind et sted, hvor der er mange autocampere, så kan det være, at man ender i noget helt andet. Det er virkelig vigtigt, at man tager sig god tid og beder om råd. Spørg nogen, der har prøvet det selv, så de kan forstå, hvad det overhovedet er, I spørger om.